Begynd din rejse mod en succesfuld karriere som pilot hos Greybird Pilot Academy. Vores hovedkvarter i Aarhus Lufthavn kan være den perfekte ramme om dit drømmestudie. Hos Greybird har vi investeret over et årti på at finjustere og optimere professionel pilotuddannelse med fokus på at maksimere dit læringspotentiale. Greybird Pilot Academy er den største flyveskole i Skandinavien og en af de største i Europa med baser i mange lande. Vi tilbyder uddannelse af højeste kvalitet i moderne faciliteter og et internationalt studiemiljø, der på bedste vis forbereder dig til din fremtidige karriere. Vores træning lægger vægt på grundighed, ansvarlighed og har som mål at udvikle meget høje kompetencer. Din uddannelse hos Greybird er unik. Du vil få flyveerfaring fra forskellige dele af Europa og opbygge et stærkt netværk blandt internationale studerende allerede fra starten.